Velkommen til Træn dig glad. Mit navn er Louise. Vi skal lave noget opvarmning. Runder ryggen her. Svejer ryggen. Skyder brystkassen frem. Kigger godt ind i maven her. Forsøg at gøre rygsøjlen helt rundt om på bagsiden. Kom ud og sidde godt ude på stolen. Man kan også lave sin opvarmning stående. Vi kan lave præcis de samme øvelser, hvor man står op, som dem vi laver nu her, hvor jeg sidder ned. Frem med brystkassen. Og tilbage med ryggen. Og frem med brystkassen. Og tilbage med ryggen. Langt frem med brystkassen. Ret godt op. Og helt tilbage med ryggen. Kig ind på navlen. Og sidste gang frem. Og sidste gang tilbage. Bliv op i siddende her. Roterer. Og modsat. En side. Og den anden side. En side. Og den anden side. Få kroppen til at rotere godt med rundt. Sidste to gange her, så rækker vi op til loftet. Ræk op. Og ræk op. Helt op til loftet. Læner sig lidt til siden. Træk. Stræk og træk. Stræk og træk. Nå noget deroppe. Ræk langt op i siden. Og en sidebøjning i stedet for, så vi læner os langt til siden. Og den anden side. Og langt til siden her. Langt til den anden side. Og husk at trække vejret, selvom man skal spænde godt i maven her. Sådan. Vi begynder at vippe med hælene her. Vip. Og presser med hænderne her. Benene får lidt modstand. Dem, der vil, bliver siddende på stolen. Dem, der vil, kommer op og stå. Vipper stadigvæk med hælene her, men armene de kører med ude i... Så nogle cirkler herude. Strækker armene, spænder skuldrene her, får skuldrene til at køre rundt. Og det gør man også, hvis man sidder på stolen. Baglæns rundt med armene. Og jo mere man får varme i kroppen, jo mere kan man bruge benene til at vippe med. Knæløft her. Modsat. Ah, jeg tror, vi skal skubbe benet væk, faktisk. Og når vi løfter knæet, så skubber vi på knæet med armene. Sådan. Giv jer selv noget modstand her. Skub. Skub. Fire mere. Og tre. Så skal hælen op til bagdelen i stedet for. Op. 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 Man kan lige sætte hænderne på heromme bagved. Så kan man sigte efter sin håndflade. Jeg sagde sigte efter. Det er ikke sikkert, man kan ramme. Men man kan gøre et forsøg. Og sidder man på stolen, så kan man gå på stedet.
Ikke noget med at komme til skade ved at svinge benene ind under stolen. Sådan. Det var dagens opvarmning. Super godt. I træningsdelen her har vi fokus på styrke og pulstræning. Det vil sige, at vi tager en øvelse, som går lidt på styrken. Vi starter med maveøvelsen her. Læner os godt tilbage. Rækker armene frem og det ene ben frem. Op og sidde igen. Læner os tilbage, mens vi strækker armene og benene ud væk fra os her. Første øvelse her er der fokus på styrkelse af mave. Lårene også, hvis man spænder i låret her. Så skal vi have en øvelse, hvor der kommer lidt mere fokus på pulsen og konditionen. Vi trykker ned i en stor ballon og kaster armen op. Trykker ned og kaster armen op. Den øvelse kan man også lave stående her, hvor man har en god afstand, bøjer knæene og skubber op. Så der skal være fart på her, og vi skal have en masse muskler i gang for at få pulsen op. Ja, vi starter med maven. Sætter på stolen her til at starte med. To øvelser, to runder af de her to øvelser. Læner tilbage og strækker benet ud og armene ud. Hvis det bliver for tungt med armene ude, så kan man tage og beholde armene inde ved sig selv. Man kan også selv bestemme, hvor langt man strækker benet frem. Men det er en god idé at presse sig selv til det yderste her, så man kan mærke, at musklerne er i spil. Særligt mavemusklerne, lårmusklerne. Læn godt tilbage her. Sid ude på kanten af stolen, så man ikke rammer ryglænen, når man læner sig tilbage. Ej, det er godt. Sådan. Så vælger I, om I vil blive siddende her. Pumpe med den ene arm og pumpe med den anden arm. Eller man vil op og stå og have lidt ekstra mulighed for også at pumpe med benene. Vi pumper ned i en stor ballon her. Puff. Op. Tju. Op. Tryk. Godt. Og laver en benbøjning. Og en bøjning også. Af kroppen frem her. Og vi skal have den anden arm. Ned med den. Op. Ned. Og der skal være tempo på. Ellers får vi ikke pulsen op. Alle kører selvfølgelig sit eget tempo, så det passer med, at man lige præcis begynder at kunne mærke, at man bliver forpustet. Sådan. Så er det maveøvelsen igen. Samme princip som før. Fik man ikke nok af den før, så løfter man begge benene op i luften og sidder og strækker det ene ben her og holder ind. Og strækker det andet ben og holder ind. Strækker ud. Og ind. Strækker ud. Og ind. Ud. Og ind. Det er godt. Og læn jer godt tilbage mod ryglænen. Uden hele armen ryglænet. Og den anden version er også meget velkommen, hvor man har benet nede her. Læn sig tilbage og frem. Læn sig. Sådan. Det er godt. Arbejdet. Alle sammen. Tag de sidste her. Ja. Så har vi lige tid til at rejse os op. Stille benene i en god bredstående, så der bliver plads til, vi kan komme ned. Måske endda helt ned og røre ved gulvet. Og op igen her. Helt ned og op. Helt ned og op. Om ikke andet, så i hvert fald så langt ned, som man kan. Det kan være her ved knæene. Det kan også være nede ved gulvet. Bøj sig sammen og stræk ud. Alle ledene her bøjer fodled, knæled, hofteled. Og måske også nogle af ryggens led. Vi skal have den anden arm. Og skuldrene også i gang. Skulderens muskler. Så vi har rigtig mange muskler i spil her. Og vi skal bare fortsætte, mens tiden den kører. Også selvom vi bliver forpustet. Sådan. Rigtig godt. Så de næste to øvelser. Det er en rygøvelse først.
Vi sætter os på kanten af stolen, læner os godt frem, så ryggen er helt ret. På den måde skal lændens muskler bære vores overkrop, tyngden af vores overkrop. Hænderne ned, lillefingeren op. Vipper hånden frem, den ene, så det er tommelfingeren op. Kør tilbage, lillefingeren op. Tommelfinger og lillefinger. Så kører vi her. Rigtig mange gange. Den skal jo kombineres med en øvelse, hvor vi også skal have pulsen op. Og der kan man tage mountain climberen, bjergbestigeren her. Stå godt langt væk med benene, så langt som muligt. Og så går fødderne, sådan så knæene bliver trukket op imod maven. En mildere version af den vender man lige sin stol. Læner sig på, eller læner sig ind på væggen, eller et stuebord, eller hvad man nu har. Og så går man her, så man kan selv vælge modstanden. Jo længere man går væk, jo mere modstand. Jo længere man er nede, jo mere modstand. Ja, vi skal have gang i rygøvelsen først. Og frem og sidde. Ryggen frem, hænderne ned, så de er fri af ryggen. En arm op og ned. Den anden og ned. Sådan. Godt arbejdet. Ja, er man til lidt mere belastning, så kan man tage begge armene samtidig. Tommelen frem, lillefingeren tilbage. Tommelen frem, lillefingeren tilbage. Og holder ryggen lige her, mens vi kører. Holder brystkassen oppe, så kan skuldrene bedre køre. Sådan. Det var ryggens øvelser. Så skal vi have gang i den bjergbestigerøvelse her. Finder den rigtige position og den rigtige vinkel langt tilbage med benene. Og så skal knæene op under jer. Eller op til navlen, op til maven. Og når man så har fundet trådet her, så sætter man tempoet op. Også selvom man står op ved ryglænet. Det højeste tempo, man kan præstere, imens tiden kører. Så får vi mest ud af det. Nu skal man godt være en lille smule forpustet. Ligesom mig. Ja, lige præcis. Det var første runde af de to. Så gør vi os lige klar til rygøvelsen en gang til. Sidder godt fremme på stolen. Læner godt frem her. Whoops. Husk nu, man kan tage den ene arm og den anden. Og man kan også tage begge to. Op. Og der. Op. Det er godt arbejdet alle sammen. Det kan godt mærkes. Omkring skuldrene og ryggen her. Og hvis vi bare bliver ved, så får vi rigtig god træning af vores rygmuskulatur og vores overarm, skulderparti. Sådan. Så skal vi lige have en tur mere af den anden. Gå ud i positionen her, langt tilbage med benene, så langt som muligt. Og så kører knæene op, op, op. Så er vi alle i gang. Ja, det er godt. Det var cirka halvvejs. Og det er jo sidste gang med den øvelse her, så vi kan lige så godt få tempo på her til sidst. Alt det tempo, den kan trække, så man gerne skulle være forpustet, når tiden rinder ud. Så, det sidste. Mere fart på her til sidst. Ja, perfekt. Vi skal have to nye øvelser. Den første, det er en bækkenløft. Den laver vi her på stolen.
Vi hænger lige bagdelen udenfor her, og så skal hoften løftes op imod loftet og sænke ned igen. Hoften løftes op mod loftet og sænke ned igen. Op med bagdelen og ned igen. Spænde ballerne. Hvis man synes, det er rart at stå med lidt spredte ben, så gør man det. Op med bagdelen og ned med ballerne. Eller, hvis det er svært at hænge derude på armene, så for at få aktiveret bagsiden af lort her, så trykker man simpelthen halen ned i gulvet og nærmest ind under stolen. Så får vi fat i det her omme bagpå. Trykker ned og får fat på det her nede. Man kan jo lige mærke efter, er den der, hvis jeg trykker min hæl godt ned i. Det burde man kunne provokere frem noget muskelspænding her omme bagpå. Det er de to versioner, der er på den øvelse. Så den sidste kondiøvelse her, det er gå, gå, stå, gå, gå, stå, gå, gå, stå, eller løbe, løbe, stå, løbe, løbe, stå, løbe, løbe, stå. Den kan også laves på stolen. Løbe, løbe, pause, løbe, løbe, pause, løbe, løbe, pause. Så er vi klar til de to. Vi starter med bækkenløft. To runder på hver. Løft bækkenet op. Løft bækkenet op. Sådan. Spænd i ballerne her. Og det er godt. Og hvis man synes, det syrer lidt på armene eller hænderne, for det er svært at holde, så sæt jer lige op på stolen og ryst hænderne. Og så kom med igen. Eller sæt jer og pres halen ned i gulvet, så I får aktiveret jeres baglår. Sådan. Det var første runde med den. Op og stå, eller bliv siddende på stolen. Vi gør klar til at jogge fra fod til fod og holde balancen. Gå, gå, balance. Gå, gå, balance. Gå, gå, balance. Sådan. Og så skal man have godt med tempo. Nogen går, nogen står, og nogen kan måske endda løbe. Ja, så holder vi godt ved det sidste stykke af tiden. Bliv ved. Ja, rigtig godt. Sidste runde med bækkenløften. Ryst lige hænderne en gang, så vi er klar. Find et godt sted på stolen, hvor I kan have. Måske med fingrene lidt udenfor her. Ude på kanten af stolen. Så det er ikke så hårdt for håndledene, når fingrene de hænger ud over kanten. Løft op med bækkenet. Jo højere man kan komme op med sit bækken, jo mere får ballerne ud af det. For det er dem, der løfter ballerne op under os. Sådan. Og ved her. Det sidste. Tryk op. Op og tryk. Husk, der er muligheden for at sætte sig ind på stolen. Og tryk hælen i. Ja, det var den. Sidste gang. Løbe på stedet med en lille balance her. Ja, så kom tiden med os. Så kan vi bare arbejde løs, indtil tiden er nået rundt, og vi får pause. Og man kan sagtens sidde på stolen og lave det her også. Og man løber fra fod til fod og holder knæet højt. Nå. Hænke, hænke, løbe, hænke, hænke, løbe, hænke, hænke. Ja, det var lige en variation, hvis der var nogen, der havde mere at give af. Rigtig flot trænet i dag. Tusind tak. Så slutter vi lige af med at strække ud.
Vi tager fat på stolen. Det ene ben langt frem. Den anden helt langt tilbage. Hold benet strakt her. Og skub hoften fremad her. Det skulle gerne give et stræk ned på bagsiden af benet ned ved lægen. Tryk frem med hoften her, så benet bliver så langt som muligt. Retter godt op i overkroppen. Og den anden side. Det kan også være, at man kan få en god fornemmelse, hvis man kan skubbe ind i sin stol. Man skal stemme fra med hælen dernede, selvom den står fast. Tryk kroppen frem og ind mod stolen. For et godt stræk på lægen. Ja, så prøver vi lige stolen her til at sidde på. Fletter fingrene her. Trykker hænderne frem og ryggen tilbage. Så bliver vi hernede. Runder ryggen godt. Trækker vejret stille og roligt. Skubber armene frem og ryggen tilbage. Kigger ned i gulvet her. Slapper af i nakken. Ja, kom op igen. Slipper armene. Samler albuerne herinde foran, løfter højt op, helt op til loftet. Lad armene køre langt ud til siden. Og igen, løfter højt op her. Trækker vejret godt. Og puster godt ud. Og sidste gang. Ja, det var dagens træning. Håber I alle fik pulsen op. Det har været en dejlig træning. Vi ses!